Når jeg har med meget spidser at gøre, eller sådan set alle trekanter og spidser, så starter jeg der, hvor jeg har en, der ikke er så spids, og går ned. Det er nemmere at lime, end det er at ri, når de er så spidse. Et lille stykke fra kanten og også ud i sømrummet. Og jeg bliver ved at holde mit pap på plads med en finger. Og så bruger jeg den anden, og så folder jeg ligesom stoffet omkring. Og presser det godt hele vejen ned. Og så jeg har en fin lige linje hele vejen igennem. Jeg bliver ved at holde på pappet. Og limer den næste side. Og det er vigtigt, at jeg altid går den samme vej rundt, når jeg limer. Hele tiden holder på pappet, så det bliver, hvor det skal. Der har en fin lige linje igen her hele vejen igen. Og så kan jeg lime den sidste side. Og så er det jo vigtigt, det er om på den her side, at det er pænt og nøjagtigt. Og der skal den gerne fylde ud her. Der kan jeg sådan lige med en finger presse sømrummet en lille bitte smule. Så jeg får den her spids, meget spids, lige nøjagtigt dertil, hvor pappet går. Og presser godt, for så har jeg ligesom de folder, jeg skal sy i. Så har jeg en meget lang spids her, den klipper jeg af, så jeg her fra spidsen. Og så går cirka 3/4 cm ud. Og klipper det der væk. Lige sådan i den anden side. Og klipper væk. Og så har jeg, som i sømrum kører, den vej og den vej. Sådan skal det være på alle mine stykker, så passer de ind i hinanden.